der var mange, mange tusind, der har alle sammen ansøgt om at købe den bil. Er vi ikke så gøre? Der var det Jason Watt fra Herlev. Fordmanden, ham der har blot blod i årene, han skulle have lov at købe en Ford GT. Goddag, du taler om Jason Watt. Goddag. Goddag. Jeg har købt en Ford GT sportsvogn. Jeg skal have leveret den ind til et lukket parkeringsområde i Adelgade. Du troede ikke, dagen skulle komme, vel? Det gjorde den. Ej, den er kæft. Den er lav, skat. Jeg skal lige kigge. Ford fylder rigtig meget hos mig. Da jeg var 6 år gammel, der står jeg på Jyllandsringen, og min far er hobby-racerkører. Og han kører i en Ford Escort. Og når han har kørt racerløb, så kommer han ind og skal pit, og der står Jason på 6 år på hjørnet og venter. Og min far, han stopper, åbner døren, og jeg får lov at springe ind, og så kører jeg med de sidste 20-30 meter ned på græsplænen, ned på teltet, hvor ham og hans mekaniker, de skruer på bilen. Det var min første oplevelse med racerløb. Det var simpelthen med min fars Ford Escort. Min racerkarriere, den blev etableret på baggrund af en Ford, jeg så solgte. Jeg skulle skaffe 100.000 kroner til at køre 3 racerløb i England. Så jeg solgte alt, hvad jeg ejede havde, inklusiv min elskede Ford Escort, og tog til England. Og jeg kører alt, hvad rammer tøj kolde, som om mit liv afhang af det. Og det gjorde det også. Og den her mesterserie her, den vinder jeg så. Og ja, så har jeg aldrig set mig tilbage. I 1999, der går det godt. Jeg har vundet de 2 sidste løb i serien. Jeg er virkelig slut af på toppen. Og så sker der det, at jeg har en motorcykel, jeg kører på i min fritid. Og den her motorcykel, den er meget interessant for et motorcykelblad, der vil lave et interview. Så kommer jeg på den, synes jeg selv dengang, vanvittig god idé, at vi kan lave et billede, hvor jeg kører på motorcyklen i stedet for. Så jeg kører forbi ham med, jeg tror, 60 km i timen. Så jeg kigger på ham, og jeg giver ham tommelfingeren op og lægger mig under kåbeglasset og får ikke set, hvor jeg kører. Og så kører jeg ganske simpelt ud i græsset, ryger ned i grøften, slår en kolbøt ud over styret, lander med ryggen ned i jorden, og knækker ryggen ved 7. ryghvivel, TH7, og min rygmarv bliver flået over i samme ombæring, og så er mit liv faktisk slut. Ja, så sluttede det hele der. Karrieren sluttede, og livet sluttede, som jeg så det. Jeg vågnede op på hospitalet 5 dage senere efter en koma, og stod en overlæge og fortalte mig, at jeg havde brækket ryggen, og jeg aldrig kom til at gå mere. Og det første, der slog mig dengang, det var selvfølgelig, nu er min karriere forbi. Men så er der også et eller andet sted nogle mekanismer, der træder i kraft, og en af mine mekanismer, det var også sådan en trodsighed. Der lå jeg der og tænkte, fandme nej. Du skulle have sådan en i trumme. Yeah, we need the drums, yeah. Hvad siger du? Er det ikke så godt? Du er lige nødt til at gøre noget for mig. Det der lift, hvis du trykker den ned foran. Ja, yeah. Det var det der, jeg havde ventet på. Ja, kør! En dag, der får jeg et VHS-videobånd tilsendt, og jeg åbner det, og så står der et brev fra en tidligere racerkollega fra Belgien. Jeg sætter selvfølgelig straks i maskinen og trykker på play, og jeg kigger på skærmen, og så ser jeg noget racerløb. Og der kører en eller anden racerbil rundt, og bilen kommer i pit, og kunne hjælpe mig, om der ikke er en mand, der hopper ud af bilen. Men ikke på sædvanlig vis. Han hopper ud i en kørestol. Han har kørt den her racerbil. Så lige der tager mit liv en helt anden drejning. Jeg skal køre racerbil.
Good afternoon, everybody. It's great to see you here. I'm really happy that we all are here, that we can get the car and give the car to Jason today. Så sidder jeg her jo. Og det er jo lidt som at blive far igen. Jeg kan huske, jeg har fået tvillinger på 15, og så har jeg den mindste på 10. Og jeg kan huske den her fornemmelse, når man kigger på sit nyfødte barn og tænker, wow, nu har jeg ansvaret for dig. Nu skal jeg ligesom dele mit liv med dig og sørge for at vise dig de rigtige værdier og hvad der er rigtigt og forkert i den her verden. Og det er mig, der skal passe på dig. Så den fornemmelse, den har jeg faktisk også i dag. I 2015 offentliggør Ford planerne om, at 50 år efter de har vundet Le Mans første gang, der vil de komme tilbage på Le Mans og forsøge at vinde igen. Vil du vise det, Anders? Og da jeg ser billedet af, hvad for en bil de nu skal komme med, den nye Ford GT, der stod mit hjerte stille lige et par sekunder. Hold nu op, en smuk bil. Og der vil komme en ansøgningsproces på nettet. Og ja, da jeg fik en e-mail, hvor der stod i emnefeltet congratulations, så var jeg en glad mand. Nu har jeg fået Ford GT. Og jeg skal have bilen håndbetjent, inden jeg overhovedet kan køre ind. Den eneste, der har siddet bag rattet med motoren tændt, er min trofaste mekaniker og bedste ven, Carsten. Så nu skal jeg have en ingeniør med til at udtænke en løsning, hvor jeg kan med hænderne både operere speederen og bremsen. Siden sidst, der er bilen jo, ja, den er blevet grøn jo. Da jeg fik leveret, var den blå, og nu er den grøn. Og det er den simple årsag, at vi har fået løftet sløret for, at Jyske Bank er sponsor på den her bil. Og nu er vi ved at skal lave den håndbetjent, så jeg kan køre den. Så. Yes. Nå, jeg må vente lidt. Okay, så det er speederen. Det er min håndgas. Jeg vil sige højden. Sådan her. Og så er det så lidt med højden her. Principielt så skal vi have sådan, når du har udgangspunktet, så står den en lille smule tilbage. Ja, så er det, vi gør. 10 mm. 10 mm. Ja. 10 mm. 10 mm er godt. Så nu har vi en udfordring, hvor vi skal have flyttet en kontakt og gjort noget et eller andet elektrisk, som vi ikke helt har regnet ud endnu. Så kommer vi da lidt nærmere. Vi er ikke helt i mål endnu, men vi skal nok nå det. Lige nu der er vi landet på Jyllandsringen, og min Ford GT den er lige blevet pakket ud af traileren. Den holder klar nu, og lige om lidt så skal jeg ud og køre de allerførste meter i min Ford GT. Er du klar? Så glæder jeg mig altså lidt med at gøre. Ej, jeg har glædet mig længe. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg har glædet mig rigtig længe. Bilen er nu lavet håndbetjent. Håndbetjent speeder og bremse. Og det er ligesom sat ind. Altså meget af det, meget tiden er gået med planlægning. Jeg har været inde og sidde, og så har vi prøvet at finde ud, hvor skal bremsen og hvor skal speederen sidde. Og det har Carsten så været i gang med ude hos Copenhagen Sports Garage, som det hedder, der har bilen stået ude. Og de har drejet nogle beslag til os og hjulpet os med at hvad skal vi sige, udforme tingene, som jeg nu gerne vil have dem. Så nu skal vi snart ud og prøve det. Jamen en ting er, at jeg ved jo, det er en voldsomt spændende bil. Og jeg kan ikke helt vurdere, hvad jeg glæder mig mest til at finde ud af, om håndbetjeningen virker, eller finde ud af, hvordan bilen kører, men det bliver vel lidt en kompromis midt imellem et eller andet sted. Nu skal vi køre. Ud og køre en tur. Det er fedt, det her. Ja.
Du har lige ved at køre de første par omgange her. Og bilen kører rigtig godt. Det gør den. Håndbetjeningen virker stort set perfekt. Et par småjusteringer med hensyn til vandringen på selve bremsen. Men speederen fungerer rigtig fint, og i det hele taget, så er jeg bare glad. Velkommen til Sjællandsringen. Er der nogen, der er klar på at gå ud og give noget gas? Ja! Ah, det var godt, det var godt. Det var godt. Og ved I hvad, jeg har glædet mig. Jeg har fået lov at købe en helt ny Ford Sportsvogn. En Ford GT hedder den. Og det fede det er jo, at jeg vil gerne invitere jer med at køre en tur ved siden af. Er I klar til det? Ja! Er I rigtig klar? Ja! Så kører vi. Kom! Lige nu er vi til sportscar-event på Sjællandsringen. Og sportscar-event, det er jo en begivenhed, hvor vi en masse sportsvognsejere stiller vores biler og selv til rådighed. I dag, der er det børnedagen. Det vil sige, det er de syge børn, de kræftramte børn og de kroniske syge børn, som er her i dag med deres søskende og forældre. Er du med Smilfonden i dag? Ja. Ja. Det kan vi også snakke om, altså, hvis du vil med at køre en tur. Jo. Vil du gerne det? Okay. Så lige nok i dag, der kan de få lov at få et ordentligt smil på læben og få en fed tur i en bil. Blandt andet min Ford GT. Det er bare lige, om jeg skulle få en tur med dig. Det kan du tro, du kan. Nu varmer lige bilen op og ser, hvordan den kører. Altså, sindssygt, den gør jeg godt, mand. Ja. Den er bare så plantet, når du bremser og styrer ind. Den er bare tch, som på skinner der. Det er super fedt at få lov at være med til at lave sådan nogle events her. Vi kører penge ind til det gode formål til Børnecancerfonden og andre organisationer, hvor børn har livstruende sygdomme. Men så i dag med vores børnedag, hvor vi kører ungerne rundt, de syge børn og deres forældre, der får et afbræk. Det betyder bare helt vildt meget, og det er fedt at være med til. Jeg skal være ærlig og sige, det er super fedt, at vi får lov at lufte vores biler og give den fuld gas og have en masse taknemmelige passagerer med. Men i sidste ende, der er det, der varmer mest om hjertet, det er at give de unge syge mennesker en oplevelse, de vil huske på. Så skal vi altså ud og give dem noget gas, du. Og der er bare mange fede biler, der kan jeg godt love. Grund og grund, så synes jeg, at lektionen her er, at gang imellem, så er man pokkers uheldig. Men livet er derude. Jeg skal ikke stoppe med at leve. Jeg skal ikke blive ham, jeg frygtede at blive. Ham, der sidder hjemme i sin kørestol og ser alle andre leve livet. Se alle andre leve det liv, jeg gerne vil leve. Det er fandme nej. Jeg sætter mig i min stol, og så kører på racerbanen, og så sætter mig ind i min bil, og så lukker jeg døren, og så er jeg lige så god som alle de andre. Og på en god dag, så er jeg fandme lidt bedre stadigvæk.